Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Cashewpie episode 19, tror jeg vi er ved. Jeg tror det er episode 19, ellers så har jeg taget rigtig stor fejl. Men som I kan se bag mig, så er der kommet en masse navne. Og ja, det er nu 2 episoder siden vi har bedt om navne. Og jeg har fået skaffet de nametags. Og som I kan se, så har jeg også fjernet den her fiskefarm, fordi at vi har nemlig fået de nametags, vi skulle bruge. Jeg har fået sat en speed 2 beacon op, eller jeg har i hvert fald fået sat den til, at det skal være speed 2. Nametags, de herinde, vi har 9, og vi skal bruge 8, så vi har 1 til overs, hvilket er dejligt. Men vi skal have fundet ud af de navne, som vi gerne vil have her. Og jeg vælger egentlig bare, lad mig se, vi kan starte med at udelukke nogen. Lad mig se, vi har Øffe, Rufus, Grisepin, Poopers, Luke, Bacon, Mads, Cashewpie. Står Cashewpie ikke 2 gange? Jeg synes, jeg... Nej, det gør den ikke. Gulli Gris, Poppy, Bob, Victor, Abekat, Whistler, Ulykke, Catman, Små Blå, Små Grøn, Små Lilla, Gris 1000, Carlo, Apollo, Poppy, Grimme, Sien, Lykkeborg, Magnus, Det Dovne Dyr. Og de her, de nederste række, det var til æslerne. Så jeg ved ikke, hvordan vi skal vælge det her. Jeg tror, vi tager noget random generator, et random tal. Og så trækker vi simpelthen lod. Så jeg skal lige hurtigt finde mig en random generator. Ja, jeg finder mig en random generator, så får jeg sat det her skilt op. Fordi jeg kan ikke huske, hvad der stod, men jeg kigger bare tilbage på optagelsen. Så ja, vi finder lige hurtigt en random name generator. Jeg kom til at sige random... navnegenerator. Men det er ikke det vi skal. Vi skal have et random cifre, eller random tal generator. Og det har jeg fundet på min telefon ved siden af. Og jeg har fået sat den her Catman igen. Så det hele, det skulle være fint og klart. Okay, go. Det blev tallet nummer 7. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er Luke. Luke bliver det ene. Så ja. Skal vi ikke lige hurtigt gå på anvilden her, og så kan vi lige hurtigt skrive Luke på den. Det blev den ene, det er Luke. Og så lægger vi alle grisene deroppe. Alle grisene, de kommer heroppe, og eller æslerne, de kommer ned i den der. Så det bliver nemt nok og overskueligt. Nummer 7, og den næste, det bliver nummer 12. Så det bliver 7, 8, 9, 10, 12. Det er Cashewpie! Vi skal have en, der hedder Cashewpie. Okay. Så lad mig se her. Cashewpie. Bum. Og det bliver også til grisen. Og så ser vi her. Nu tager vi lige alle grisenavnene først, så lad mig lige have det se. Det tror jeg, vi tager alle grisenavnene først. Så lad os se. Der er 7, 14, 21. 2 sekunder. Så sætter han op. Og vi tager det næste tal. Det er nummer 1. Lasse. Der er en, der kommer til at hedde Lasse. Bum bum. Og det bliver endnu en gris. Alt det her, det er grisenavne, vi tager først. Lasse. Det er 3 ud af 6 indtil videre. Og nu må se. Den næste, det bliver nummer 4. 1, 2, 3, 4. Det bliver Rufus. Så kommer Rufus lige her. Rufus. Det var 4. Så mangler vi 2. 2 grisenavn mere. Næste tal, det bliver nummer 2. Sabrita. Ja. Nice. Sabrita. Well, det er random, og det er jer, der har foreslået den. Så det er nemlig ikke noget, vi tager dem, bare fordi at det er andre YouTubere. Okay, og det sidste grisenavn. Er I klar? Det bliver nummer 17. 7, 14, 15, 16, 17. Ulykke. Ulykke bliver det sidste grisenavn. Okay. Ulykke. Boom. Okay, så lad os tage de nederste. Så det bliver 1 til 7, vi skal have. Og så generator vi. Go! Nummer 7. Apollo. Vi skal have en, der hedder Apollo. Og bum. Nu har jeg glemt, hvordan man stager til Apollo. Hvordan var det, du stadig? Det er vigtigt, at vi skriver det helt præcist.
Et P og to L'er. Okay. Apollo. Bum. Og det sidste æselnavn. Hvad skal det være, guys? Alle sammen. Drenge og piger, det bliver nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Grimme. Okay, fint nok. Fint nok, fint nok. Sådan der. Grimme. Dem her, dem skal vi så have puttet på. Så vi går lige hurtigt herned. Så putter vi name tags der på. Og okay, så vi har de to æsler. Apollo. Det bliver dig. Og Grimme, det bliver dig. Så har vi ulykke. Dem her, de skal egentlig bare på. Rufus, du kommer der. Hov, vi vil ikke ride på dig. Vent, har vi ikke lige puttet Rufus på? Sumita. Hvorfor får vi dem igen? I don't get it. Okay. Fint nok, vi får dem bare igen. Men hvad hvis man nu... Okay, jeg forstår ikke det her. Rufus, Sumita, ulykke, Lasse, og så tager vi lige dem her. Jeg forstår altså ikke, hvorfor vi får dem igen. Men det gør vi bare. Og den sidste, det bliver Luke. Det kommer herover. Bum. Så har vi name tags, og jeg ved ikke, hvorfor vi har det. Men jeg må lige hurtigt prøve at logge ud, og så se, om det kan have noget med de her sadler at gøre. For det kan jo godt være. Så lad os lige prøve at logge ud, og så logge ind igen. Okay, når vi logger ind igen, så har de altså ikke grisenavnene på, hvilket er lidt sært. Så jeg prøver lige hurtigt at få det fikset med at tage sadlerne af, og så give dem navne. Så det gør vi lige. Okay, allesammen, jeg har læst lidt op på det, og man kan simpelthen ikke nametagge en gris med en sadel. Så ja, vi kan ikke have sadler på de her dyr, desværre. Men vi skal dog stadigvæk have grise. Så derfor så har jeg taget dem alle sammen ind i en fold. Jeg har fået, fået dem til at breed lidt. Sådan så alle de her babyunger, lige nu har vi 3 babyunger. Men vi skal altså have dobbelt så mange, det vil sige, at der skal ud i alle de her folde her. Af de nye breedede grise. Og så dræber vi simpelthen de gamle grise, fordi de har jo sadler på, og vi kan ikke tage dem af på nogen andre måder end at dræbe dem. Og det er lidt synd, at de skal gå til at spille deres sadler. Så ja, vi bliver nødt til at dræbe dem. Så ja, det er sådan vi gør. Så vi skal egentlig bare vente på, at de her de går op, og så kan vi fordele dem ud på foldene, og så kan vi give dem name tags uden at give dem sadler på. Det er sådan vi gør. Så burde det her griseproblem være afklaret. Imens så tænker jeg, at vi kan starte med at rive den her ned for det første. Fordi vi har faktisk fundet navnene jo. Så den her, den river vi lige ned. Og så tænker jeg, at vi skal arbejde videre med chestroomet, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne flytte det her chestroom. Altså alle mine items og sådan noget, det skal meget gerne komme ned. Nedenunder. Så ja. Og så skal den... Der er bare mange projekter, som I kan se. Der er mange ting, som egentlig bare står åbne. For eksempel dem her. Breeding. Så vi skal have lavet rum til det hele. Og vi måske nok snart videre med de her øer heroppe. Fordi at der skal nemlig være enchanting. Vi skal have en ø til den her, tænker jeg også. Og til breeding og sådan noget. Og så har vi egentlig sovehus deroppe. Vi skal egentlig bare i det hele taget have styr på alt det her. Alt hvad vi har bygget. Så ja. Planen for resten af episoden, udover det her med grisene, det er jo hurtigt klaret. Så tænker jeg måske, fordi nu har vi jo arbejdet meget med det her testroom og sådan noget. Det er længe siden, vi har lavet nogle øer. Så det kunne jo være, at vi skulle lave en ø til en af de her 3 ting. Fordi det synes jeg nemlig selv, jeg har lyst til. Jeg vil dog også lige hurtigt nævne, at jeg har fået OP gear igen. Efter jeg døde med mit OP gear til en Wither, fordi jeg skulle hjælpe Dude på det sådan set noget tid siden. Men jeg mistede i hvert fald mit OP gear, og jeg har fået taget mig sammen til at lave noget nyt. Vi har Deathstrider 3 igen, Featherfalling 4, og så noget Protection og Unbreaking. Der er Unbreaking og Protection på det hele. Her der har vi Fire Protection, Unbreaking, Protection 4, og Protection, Respiration og Unbreaking. Så der er Unbreaking og, ja, Protection på det hele, som jeg lige sagde. Men ja, jeg tror, vi skal i gang med dagens projekt, ud over grisene. Så ja, jeg synes, vi skal gå i gang med en ø. Skal vi sige, Ellebille, må jeg fortælle noget, eller skal vi bare tage en, som vi har lyst til?
Jeg tror, vi tager enchanting. Ja, yeah, vi tager enchanting. Så vi skal have lavet en ø til enchanting. Og nu må jeg lige hurtigt se, hvor jeg har lyst til at have sådan en ø. Om den skal være til venstre, højre eller lige ud. Jeg tror, vi skal have lavet en anden main ø, som er lige ud, sådan så vi har plads til noget mere. Så til venstre kunne vi godt lave den faktisk. Skal vi lave den her til venstre? Det kunne vi godt. Det tror jeg, vi gør. Så vi laver den her til venstre. Og ja, jeg synes egentlig bare, vi skal komme i gang med den. Jeg er lidt gået i gang med det her. Jeg har fået skaffet nogle materialer, hedder det. Ja, så er jeg egentlig bare gået lige så stille i gang. Jeg er allerede nået ret langt faktisk. Den kommer til at være ret tæt på. Og det er meningen. Dog er det ikke meningen, at... lad mig se, den skal nok være lidt højere. Eller lavere, hedder det. Men det kan I komme til at se, fordi jeg har nemlig en lille plan med det. Men der skal i hvert fald være jord her. Nu fylder vi den lige hurtigt ud, som det første. Jeg vidste ikke, at den var så højt oppe, dog. Jeg troede, den var lidt lavere. Men så er der i hvert fald bare lige noget, som vi skal have lavet rundt om. Fordi at det er meningen, at den skal være en lille smule lavere. Det må gerne være den her højde, tror jeg faktisk. Det er jo fint nok. Men ja, den er faktisk allerede snart færdig. Og jeg tænkte bare, at jeg ville indvide jer lidt i, hvad det var, jeg lavede lige nu. Så lige nu er vi i gang med at lave overfladen på den, så at sige. Jeg tænker lidt ud i kanterne, der kan godt være lidt af det, der måske lige... Hvad kan man sige? Der er noget af det, der måske går lidt nedad. Sådan her. Agtigt. Og så... så håber jeg bare på, at det ser godt ud egentlig. Sådan der. Og sådan der. Lige nu så laver jeg egentlig bare sådan lidt små detaljer. Så jeg tror ikke, der er så meget at snakke omkring det, jeg laver lige nu. Så jeg tror bare, at jeg klipper. Og så må vi se, hvor meget jeg har fået lavet til næste cut. Så ja. Vi ses lige om lidt. Jeg tror, der er gået 10 minutter. Cirka. Så de må da være vokset op. Ja, de er vokset op. Okay, så lad os bare fodre dem alle sammen. Altså, nu gør vi det sådan der, sådan, så de kommer ud. Og så fodrer vi. Vi skal fodre alle sammen undtagen en faktisk, fordi ellers så ender det med, du må ikke blive fodret. Med mindre. Jo, du går sammen med en faktisk. Det er mærkeligt, fordi det er et ulige tal. Hvem er det så, vi ikke har fodret? Der er en anden, vi ikke har fodret, så. Er der ikke? I don't know. Jeg tror, de alle sammen er fodret. Så nu skal de her små nogen vokse op, og så skiller vi mad. Men det tror jeg, vi gør i slutningen af episoden. Lige nu har jeg forberedt lidt, faktisk. Fordi den her ø herover, jeg ved ikke, hvor godt den ser ud. Men jeg tror, det er det pæneste, jeg kommer på at lave en ø. Ja, jeg er ikke den bedste til at lave øer. Men jeg tror, den er fin nok alligevel. Well, den skal have lavet sådan en op og ned agtig ting, så man kan komme ned på den, og man kan komme op på den, uden at miste liv, selvfølgelig. Fordi lige nu, så mister man faktisk fordel, hvis jeg lander ned på den. Og det skal vi have lavet lidt om på. Så jeg tænker mig at lave en lille sø. Den kommer nok til at være her. så der kommer en lille sø her. Meget lille. Sådan der måske. Det kalder jeg en lille sø. Så lige før den skulle være en lille smule større. Sådan der kan det godt være, kan den ikke det? Sådan her. Den er en fin nok sø. Så ja, I har nok set mit inventory nu. Men vi skal nemlig også have lavet lidt redstone på cam. Fordi jeg tror, at den her redstone ting, den er easy peasy at lave. Den her sø er færdig nu. Der kommer noget lille plads på senere måske. Det tror jeg. Og så skal vi også have sået noget græs heroppe. Men nu skal vi have lavet noget redstone. Vi skal have den der, den der, den der, den der og den der. Okay, så der skal være noget redstone her. Der kommer til at være en, lad mig lige se. Der kommer til at ryge op her. Det vil sige, når man kommer gående herover, så skal man træde på den der. Spørgsmålet er bare lige, om der er plads nedenunder. Det skal der være.
Ellers så må vi lige hurtigt, hvis vi nu lige tager den der væk, den kommer vi ikke til at bruge. Sådan der. Lad mig se. Det er lige før, vi skulle have lavet noget mere jord heroppe. Sådan her måske. Det kunne vi godt. Og så kunne vi have lavet en længere ud der. Det ser måske lidt dumt ud. Lad mig se. Kan vi ikke lige... Nu er vi bare ikke med jord. Og det er jo smukt. Kan vi ikke lige bytte en ud? Ej, really? Okay, så. Vi laver de her to der. Og så... Den der, der. Tror det er fint, ikke? Okay, så lad mig lige se. Den der, den kommer der. Nu skal vi altså have lavet det her redstone på camp. Vi laver dem... De til at starte med, tror jeg lige hurtigt, vi blokker den der af, så bliver det nemmere at lave redstone. Væk med den der, væk med den her. Men det er faktisk ret nemt. Man sætter redstone der, den der, der. Så skal der være noget her. Det skal være ovne. Og så træder man over på den der. Så den her, den skal faktisk også være en ovn. Der. Og så kommer der redstone der. Og så kommer der... Den der. Ja! Så når man træder ind her. Nice, vi kan faktisk godt fjerne den her så. Nå, det er fordi jeg byttede om på dem. Sådan der, og så har man herned. Fjerner de den der. Så kan man bare se den furnace. Det kan man jo i forvejen dog. Måske skal vi bare lige sætte sådan der. Sådan der. Beautiful. Lige nu så smukt ser jeg faktisk bare. Så det er ikke sådan så meget snak, fordi jeg... ser det fint ud? Det tror jeg. Og så kommer man op her. Okay, vi kan faktisk godt lige gøre det lidt pænere her, tror jeg. Ser det ikke fint nok ud? Jo, det ser da fint nok ud. Så lad os se. Hvis vi lige hurtigt skulle gøre det her en lille smule pænere, så kan vi tage den her der og flæk den her væk. Ja. Og så sådan der. Bum bum. Og så tænker jeg, at vi sætter furnaces her også. Sådan så at det giver lidt den der firkantede agtige ting. Så man kan komme op. Man kan komme ned. Det er jo super. Det er jo super. Så nu skal vi egentlig bare har fået lavet selve det her haløjse her. Vi skal have gjort det lidt pænere. Jeg tror, vi skal have plantet et træ her omkring og herover også. Og så skal vi egentlig bare have lavet en enchanting der. Og så når man er færdig med en enchanting, så kan man løbe op igen og hoppe ned igen. Bum bum. Det er jo pisse smart det her. Så vi skal have flyttet det her enchantment table. Vi skal have plantet noget græs deroppe. Vi skal have plantet nogle træer, nogle blomster, lidt af hvert. Gjort det lidt pænt. Og så tror jeg, at... Vi vender tilbage lige om lidt. Okay alle sammen, jeg har fået fordelt grisene ud. Jeg har fået dræbt de gamle grise. Sådan så at vi nu har de her sadler her. Nu har vi bare ikke rigtig plads til sadlerne. Det er næste problem. De kom derover. Så kommer de her navne, dem skal vi alligevel bruge nu. Lad mig lige se. Sådan der. Maden. Den kommer derover. Fordelt ned der. Og jeg har nok lagt mig til måske, at jeg har noget spruce wood, og det er simpelthen design til hvad det hedder, en tjernsted deroppe, som jeg skal lave. Men nu starter vi med at tage tre af dem. Nej, det gør vi faktisk ikke. Det gør vi ikke, det gør vi til sidst, fordi at der er tre af grisene, der ikke er vokset op endnu. Så det gør vi til sidst. Det vi gør nu, det er, at I som måske kan se, at den her, den er faktisk væk. Så det vi gør nu, det er, at vi tager alt det her og sætter op deroppe. Så det er planen nu. Og så skal vi have fordelt det her ud også, hvis der er vokset noget græs deroppe. Det håber jeg lidt på. Jeg kan se, der er vokset noget græs deroppe, men jeg tror ikke, det er vokset over det hele. Så det er det, vi lige skal have gjort. Bum bum. Det bliver spændende. Okay, der er vokset lidt, men det er ikke meget.
Jeg kan godt lige plante lidt rundt omkring. Gider der vel blomster nogle blomster i stedet for? Please, blomster, maybe? Jeg gider ikke have græs, jeg vil have blomster. Ja tak, der var en blomst. Der var endnu en blomst, godt nok. Der skal ikke være så meget græs nemlig. Og så skal vi have sat den her. Den her, den kommer til at være lige der. Så ja. Vi skal have fået sat 1, 2, 3, 4, 5. Og så op, 2 hen. Var det ikke sådan? Jeg tror det var sådan vi havde lavet det på et andet sted også. Det her træ her, den er ikke så god. Den er ikke så god at have der, for den skal rykkes en lille smule. Der skal nemlig være noget halvtag over her. Det er derfor jeg har taget alt det andet. Så hvordan var det jeg havde lavet det her? Jeg havde sat crafting table hernede i skjul. Den her havde jeg sat der. Og så tænker jeg måske at vi skal have lavet noget gulv herinde også. Det bliver sådan et lille fint hus. Meget meget lille. Men jeg tænkte at jeg vil bygge noget af det sådan så at I også kan se. Sådan der. Tror ikke det er fint. Okay, det der det kan godt nej, den er ikke så god her, her. Jeg vil gerne have noget jord her nemlig. Sådan der. Så kan vi bare gøre sådan her. Hvor blev den af? Der. Nej, det var ikke det. Det var jorden. Der var det. Så er det fint nok? Tror I det? Tror I det er fint? Det håber jeg. Så der var to deroppe. Den ene. Får vi ikke nogen saplings for det her? Jeg vil gerne have plantet et nyttet. Jeg håber altså, vi får... Jo, vi fik en sapling. Okay, den kommer helt ud på kanten. I stedet for. Jeg skal lige have noget af alt det her væk her. Sådan, så vi kan plante et nyt træ. Jeg vil gerne gøre noget af alt det her på cam, fordi jeg synes ikke, jeg gør så meget på cam. Eller det, jeg er begyndt på. Men jeg vil gerne gøre det meget. Sådan, så I også får en idé om, hvordan det er at spille, i stedet for, at jeg bare sådan bliver fattig med det hver gang. Hvorfor blev den så lav? Det skulle være mega grimt. Ej, okay, det kan vi ikke have. Lad mig se, vi fik altså også en anden sapling. Det kan være, vi kan bruge den oveni. Ellers så må vi lige lade det decay. Så kan vi lige sætte det her op imens. Der skal nemlig være nogle skilte. Hernede, der skal være bøger. Bum bum. Her der skal være sten, skovle. Her der skal være lapis. Hvordan fanden står man til lapis? Er det sådan her? Det ved jeg ikke. Det kan vi altid rette, hvis det er forkert. Eller så er det... Nej, jeg tror faktisk det er med S, er det ikke? Jeg ved det ikke. Nu ser vi sådan der, så retter vi det, hvis det er forkert. Vi havde en anvil op på der, men den fjerner vi. Så skal vi have lavet det her. Hvordan gør vi det nemmest muligt? Stikker de her til? Ja, det gør de. Okay, så lige før at jeg bare gerne vil lave, sådan så at det her det alligevel er. Lad mig se. Så det er overhovedet pænt ud det her. Ja, sådan nogle. Nu stopper det med regn. Lækkert. Vi sætter det her i alligevel, fordi at vi skal nemlig have lavet stolper op her. Vi har en sapling. Lækkert. Jeg vil gerne have... Nå, der er silk touch på den her. Okay, vi fjerner det bare med hånden, så. Der fik vi også en sapling. Sådan der. Okay. Så. Please sig, at vi får et højt træ. Jeg vil virkelig gerne have et højt træ. Så hvis vi nu laver et stolpe lige ved siden af. Ja, højt træ. Lækkert. Nice. Det er dejligt. Det er dejligt, at de lystrer. Men lad mig se. Vi tager noget af det her. Og så skal den der væk. Og den der skal væk. Det bliver nok en anden trætype, men det er lige meget. Det er lige meget. Nej, det kan vi ikke, det der. Ellers er det her måske bare fint.
Så kan vi bare sætte den opad her. Det kan vi ikke, kan vi? Det kan vi ikke. Og sådan der. Der. Og så gør vi simpelthen sådan noget smart noget, så vi gør ikke sådan. Sådan her. Se, nu går der lidt design over det her. Men det håber jeg også er fint nok. Så tænker jeg, at vi laver sådan et halvtag over. Jeg ved ikke, hvor pænt det vil blive, men det prøver vi. Så det kommer til at se sådan her ud. Og den skal gå en op. Nej. Og det er lige meget. Den stikker ikke til. Sådan der. Ej, okay, please. Nu bliver det også nat. Ej, der er solnedgang. Så hvis vi nu... så har vi ikke nok træ, har vi? Det tror jeg ikke, vi har. Så må vi lave noget andet. Lige her. Vi kan gøre sådan her. Jo, vi havde lige præcis nok. Og så skal vi have noget glas der. Wow, det her ser virkelig sært ud, måske. Jeg tror, vi skal have lavet... Vi skal have noget mere træ. Så ja, jeg ved, vi havde ikke mere noget i kisterne, så vi skal lige have skaffet noget mere. Og hvad var det? Det var noget mere spruce wood. Så det får jeg lige hurtigt skaffet. Jeg har nu fået skaffet noget mere spruce wood træ, og jeg har simpelthen også fået skaffet mig noget glas. Så det skal vi lige hurtigt op og få placeret, og så må vi se, hvordan det ser ud. Jeg har dog også tænkt mig i den her episode lige at få lavet noget ordentligt lys til de her øer, som I kan se, så der er fakler ud over det hele. Det kan vi jo ikke have. Så nu må vi lige hurtigt få sat glas, der gør noget Kasper. Kasper. Okay, det fordeler lige hurtigt op. Og så skal vi have lavet nogle slaps ud af det. Vi har heldigvis et crafting table lige her. Det var ikke slaps. Det er slaps. Sådan der. Så. Der, der. Så får vi lige placeret det her. Ned. Ned. Og det ser ikke så godt ud, når der er glas der. Sådan der måske. Så det ikke godt ud? Gør det ikke det? En lille smule. Jeg ved ikke, hvordan vi ellers ville kunne lave det. Vi kunne måske... jeg har faktisk en idé. Jeg synes nu lige, vi fjerner den der. Fik vi skiltet? Nej, vi gjorde det. Jo, vi gjorde. Okay. Så kunne vi jo måske gøre det, at... Nu fik vi kisten. Sådan der. Okay, så hvis vi nu lige placerer dem her. Eller det, vi skal faktisk ikke have placeret dem. Hvor er vores... der er softtouch på dem her. Har vi ikke fået dem? Eller, jeg tror bare, jeg er mega blind. Selvfølgelig har vi dem. Nej, vent, jeg har ikke flækket nogen af dem. Hvad gør vi så? Vi skal lave to mere, så. Yep. Og det er egentlig bare for decorations skyld, at vi laver to. Hvorfor går jeg tilbage, når vi har bøger på os? Kan vi egentlig lige hurtigt lave sådan en her? Nej, okay, det hele det kører bare perfekt, jo. Så tager vi en lang vej. Ej, okay, please. Please. Wow. Det hele fejler lige nu. Alt fejler. Men ja, jeg har tænkt mig at lave sådan, hvor vi måske flytter rundt på kisterne. Hej. Hvor vi flytter rundt på kisterne, sådan så at de ikke var ligesom før, men hvor vi måske lige laver to af dem her mere. Ej. Sådan der, sådan der. Og sådan der, sådan der. To mere. Og så placerer vi dem der og der. Og vi sætter den der ned. Og den der ned. Ser det godt ud? Det ved jeg ikke, om det gør. Men så tænker jeg lidt, at vi gør sådan. Og så sætter vi dem her. Bum. Og bum. Sådan her nemlig.
Og så kunne vi, hvad kan vi gøre på den anden side? Det ser jo bare dumt ud, gør det ikke? Det er jo en lille smule. Jeg tror ikke, vi kan gøre så meget, desværre. Men jo, men vi har dem her jo. Okay, lad os lige prøve at lave noget design her også. Sådan der. Op. Sådan her. Ja, det er fint. Og så gør vi det samme herovre. Så kan vi ikke klage, udover at det ser lidt dumt ud. Men ja, sådan her gør vi det. Vi skal have noget lys herinde på en eller anden måde. Det får vi lavet senere. Men jeg tænker lidt, at vi skal have sat de her skilte her. Så der kommer stenskovle. Skovle. Hov. Stenskovle. Nej, det var så ikke det, jeg ville. Sådan der. Og der kommer lapis. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvordan det staves. Men det er lidt lige meget egentlig. Og så skal vi have en lampe. Et eller andet sted. hvor jeg ikke har fundet ud af det endnu. Men ja, vi kan lige hurtigt lægge tingene ind her. Der var det der, og så har det andet har vi ikke skaffet endnu. Men ja, jeg tror det er alt for internt sted. Vi skal lige hurtigt have sat noget glowstone, nogle lamper rundt omkring. På alle øerne faktisk har fjernet alle de her små fakler her, som der er placeret. Dem gider vi nemlig ikke at have. Og så får vi sat noget glowstone i stedet for. Tænker jeg, op i træerne eller sådan noget. Det kunne se meget smart ud. Hvor mangler der en fakkel? Der mangler en her bagved, gør der ikke? Og det er heroppe, er det ikke? Jo, det er oppe på dem her. Men de er også fine nok at fakler på, hvad det hedder? På det der gelænder der. Men er det lige frem? Åh, hvad er det? Vi må også gerne være på det her gelænder. Sådan der. Men ikke på jorden, dem kan vi ikke lide. Så dem fjerner vi. Ej. Men ja, jeg tror, at vi må hellere lige se at komme lidt videre. Så jeg får lavet noget, eller jeg får skaffet noget, nogle ressourcer, hedder det. Og så så får jeg placeret noget glowstone rundt omkring her. Og så må vi se til grisene lige om lidt. Skal vi lige nakke dem her? Ja, så det får vi lige hurtigt gjort. Okay, alle sammen, jeg tror, jeg har fået sat nok glowstone. Skal vi lige gå i detaljer, hvor der er noget glowstone? Der er noget der, noget der. Der er en masse inde i træerne her. Det er derfor, der er så lyst. Og lys kan, glowstone lys, det kan nemlig godt gå igennem træerne. Så fordi, hvis vi lige hurtigt tager, jeg har den på fancy. Vi skal ind i details, og så skal vi sige trees, og så sige fancy. Så kan I se, der er glowstone inde i træerne. Men det er kun, hvis man har træerne på fancy, man kan se det der jo. Hvilket jeg ikke har. Så ja, der er nok nogen, der spiller med det. Med at man kan se igennem træerne. Men det vælger jeg altså ikke at gøre. Så details, trees, fast. Så ja, der er glowstone ind i træerne. Og så er der egentlig fakler herop, som I kan se. Men jeg har også fået sat nogen op, sådan ligesom den her og ligesom den her. Det har jeg også fået sat nogen op. Og så har jeg simpelthen også fået sat glowstone der. Og en under her. Så der er også en under det her, synes jeg. Jeg synes, det ser meget flot ud egentlig, på en eller anden måde. Så ja, det er det her design her. Men jeg synes lige at, men jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare lyst til at rette det her af en eller anden grund. Sådan der. Ja, det havde jeg bare lyst til at rette. Det synes jeg selv ser bedre ud. Så ja, det er internt rummet. Og man kan faktisk godt komme op her også. Så det er jo mega fancy. Nå, jeg har også fået sat en lampe op der, som hænger ned fra. Mikkel har brug for hjælp. Oh nej. Nå, men ja. Det er egentlig internt rummet. Nu synes jeg, at vi skal afslutte episoden ved, at vi går ned til grisene. Og får afgjort navnene. Så jeg gør lige hurtigt det, at jeg smider det her ind i der. De her carrots har vi brug for mere. Name tags. Det er ikke der, det er herinde. Sådan der. Og så smider vi dem på grisene. Woohoo. Det er, men vi skal også lige fordele det der ud. Og det hedder lapis. Godt, med et S. Perfect. Det tror jeg bare, jeg gør off cam. Så smider jeg bare tingene ind i kisterne. Det er nemlig ikke så vigtigt igen. Men skal vi sige, du hedder Samrita. Kom herover.
Sabrita. Og det virker, godt nok. Og du hedder Ulykke. Ja. Du hedder Rufus. Og så har vi Luke, Lasse og Cassiopeia. Så vi kommer på her. Cassiopeia, Lasse og Luke. Bum. Grimme. Ja. Vi fik det til at virke. Så ja. Det var navnene. Skal vi lige gå over dem? Her har vi Apollo. Vi har Samrita. Vi har Ulykke. Vi har Rufus. Vi har Cassiopeia. Lasse. Og Luke. Og så Grimme. Så ja. Det er de navne på dyrene nede i vores stald. Og ja, så skal vi egentlig have flyttet dem her op her. Men det gør jeg bare off cam. Så ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I alle sammen har set med. Jeg håber, at I har nydt afsnittet inden for Cassiopeia episode 19. Hvis I har, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super, super glad. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.